Er du klar? Sådan helt klar? Ja. 100% klar? Ja! Hej, du skal vinke! Hej! Hej allesammen, og velkommen til den her video her, som i dag bliver en video med min roomie Lina. Og i dag der sidder vi nede på vores efterskoleværelse med nummer 104! Vi skal i dag lave roomie tag, fordi der har været ret efterspurgt. I har stillet os en masse spørgsmål på Instagram, som vi egentlig vil besvare nu. Og vores er ikke pænt. Like for en roomtour! Første spørgsmål er, hvordan er det at bo sammen? Det er til tider er det godt. Ej, det er faktisk rigtig godt, ja. Vi er rigtig glade for det. Vi er glade for hinanden. Nogle gange kan man selvfølgelig godt få spat af hinanden og sådan noget, men... Ja. Men det er ikke sådan overdrevet. Det er rigtig godt at bo sammen. Det er nede af overkøjen nogle gange, fordi lige nu står fucking tidligt op. Og det kan jeg ikke finde ud af. Hvad kan I bedst lide ved hinanden? Jeg kan faktisk ikke lide dig, Anna. Det bedste ved Anna, det er, at man kan sådan der... Fortæl hende alting. Det tror jeg sådan er det bedste ved dig, sådan, at vi sådan kan snakke med hinanden om alting. Yeah. Og så også det der med, at du står sådan tidligt op, får mig med til timerne og sådan noget, fordi jeg nogle gange pikker lidt. Op, Anna. Og kan du så komme op nu? Anna, du skal i bad. Ja, yeah, Anna, du skal op og i bad. Der var jeg. Til Anna, er Line irriterende? Ja, Line, hun er fucking irriterende. Jeg synes faktisk, Line, hun er rigtig, rigtig sød. Jeg synes ikke, hun er irriterende overhovedet. Så. Hvorfor valgte I at gå på efterskole? Jeg var rigtig skoletræt. Ja. Og så var jeg sådan lidt... Jeg følte ikke, jeg var klar til at komme på gymnasiet. Og nu går vi jo i 10. klasse her på efterskolen. Den 10. klasse, som sådan var tættest på mig derhjemme, den er bare lort. Ja, så det er også det samme med mig. Den 10. klasse på mig, den er også bare lort. Jeg har i hvert fald ikke lyst til at gå der og sådan noget. Det var også bare mere for at komme væk hjemmefra. Og prøve sådan at leve uden sine forældre. Bare sådan komme væk et år hjemmefra. Bare lige se, hvad der sker og sådan noget. Man bliver også meget mere moden. Ja, man modner virkelig. Og man, der sker virkelig mange ting med en sådan personlighedsmæssigt også. Hvad var det første, I tænkte, da I så hinanden? Jeg kan ikke huske første gang, Nej, jeg kan sgu da ikke huske det. Det er fucking langt. Det er ret lang tid siden. Vi snakkede fra start af. Vi snakkede sådan lige inden vi skulle til Tjekkiet, tror jeg, vi begyndte at snakke. Ja, jeg tænkte sådan, det var den der dag med dig og Malene, hvor jeg spurgte om på pizzeria. Det kan jeg faktisk godt huske. Så blev jeg rigtig glad, for jeg ville rigtig gerne snakke sammen med jer. Åh, fuck, det var sweet. Ja, og så jeg kan huske, at jeg tænkte bare sådan, Line, hun havde krydler ligesom mig, og det var ret nice, synes jeg. Og så kan jeg kan ikke huske, hvad jeg mere tænkte. Jeg tænkte i hvert fald bare sådan, at du er så sød og sådan noget. Jeg kunne godt tænke mig at snakke med dig. Og så der, ja, og jeg ville også virkelig gerne snakke med dig. Så fandt jeg ud, at du havde glutenallergi, og så synes jeg bare, det var fucking spændende. Sådan, nej, kan du så ikke spise det her? Hvordan spiser du så pizza og sådan noget? Det var det første, jeg tænkte, at du så mig, så. Hende vil jeg gerne snakke med, agtigt. Det er sådan, så mega sød og sådan noget. Og sådan en rigtig god veninde. Ja, det var også, jeg tænkte med dig. Men du er en skød. Nej. Hvad gør man, hvis en... Passer. Hvad gør man, hvis ens roomie snorker? Så jeg ved det ikke rigtigt, fordi lige nu hun snorker kun sjældent, og så er det sådan noget... Altså, jeg ved det ikke, fordi jeg falder altid først i søvn, så jeg ved sgu ikke lige, om men jeg snorker. Men jeg har aldrig fået at vide, at jeg snorker. Så. Jeg har faktisk heller ikke fået at vide, at jeg snorker. Hvordan er det at bo så tæt op af hinanden? Altså, jeg tror, at det er ligesom det, der er fedt ved at gå på efterskole også. At man har en at bo sammen med, altså man har en at sove sammen med hver nat og sådan noget. Man har altid en til, sådan, som man kan gå til, fordi ens roomie, det er en, man føler sig tryg ved. Og... Ja, det er det, man lærer først, det jeg kender og sådan noget. Det er den der person, der bare er der fra day one-agtigt. Ja. Med mindre, altså, vi bytter sådan en værelse, ikke? Hjælper hinanden med masse ting, med at huske hinanden på ting, og sådan, man hjælper hinanden med at rydde op. Og... Ja, man er meget selvstændige sammen. Ja. Hvad er det sjoveste ved at gå på efterskole, og hvorfor? Alle ens venner og fællesskab. Ja, at man er sådan, en lille bitte familie. Og jeg synes, det er fedt, det der med nogle gange, selvom altså, man er jo på skolen, altså, men jeg synes, det er fedt nogle gange, når vi sådan, selvom så tager vi lige ned på sådan en strand eller sådan noget, og køber is, eller vi tager lige i Fakta og køber et eller andet og sådan noget. Jeg synes, de der små ture, der vi har, de er fucking gode. De der rejser, man har, de er også vildt gode, fordi det fører virkelig bare en mega meget sammen. Mm. Har I de samme interesser? Sådan nogenlunde-agtigt, vel? Nogle har tænkt, at vi sammen vi interesserer os meget begge to for make-up og sådan noget i hvert fald. Ja, så jeg begge to fucking mange YouTube-videoer. Ja, vi har jo valgt sådan film og tv og samme linjefag. Det er også en interesse. Og det er rigtigt nok. Altså, jeg rider. Ja, jeg har også gået til ridning en gang. Vi kan begge to godt lide lækre drenge. Ah. Det var en joke. Det var en joke. Vi bliver også begge to meget hurtigt lidt irriteret. Ja. Hvordan er det, at ens roomie er YouTuber? Det må jo så være til mig. Det er ret sjovt, sådan Anna, hun sådan, deler mange idéer med mig. Ja, fucking mange. Ja, jeg synes faktisk, det er ret fedt. Jeg siger sådan til Line, så kommer jeg sådan, nej, Line, jeg overvejer den her make-up tutorial her, jeg overvejer det her, for skal jeg lave en efterskole-look, jeg overvejer den her video, hvad skal jeg lige gøre, og sådan noget. Line, sådan, ja, fed idé, det skal du gøre, det der skal du ikke gøre, og sådan noget. Ja, ej, jeg synes, det er ret sjovt, det er ret spændende. Synes jeg. Jeg ser selv meget YouTube og sådan noget. Til Line, er det irriterende, at Anna har en kæreste? Ja. Line, hun synes nogle gange, at jeg er for meget sammen med Victor. Ja. Det var også meget slemt på et tidspunkt, hvor vi var sådan. Ja, det er blevet meget bedre, vil jeg sige. Jeg vil faktisk ikke sige, det sådan irriterende. Det kan være irriterende i perioder, sådan nogle gange. Men ellers ikke, fordi at jeg snakker også med Victor, og Victor, vi er mega gode venner og sådan noget. Har I hver nogle sjove særheder? Jeg ved sgu ikke rigtig, hvad Lines særheder er. Måske det der. Generelt så er det bare sager. Ja. Yes. Meep. Meep. Yeah.
Mig og Lille, vi siger konstant miep, miep. Alle mulige sådan små, korte lyde. Sådan kommentar, ja, sådan miep, ja. Sådan hvis vi kommunikerer, så var sådan miep, miep. Sådan noget. Det kan vi ligge i sengen om aftenen, så vi miep. Det er fucking sjovt. Ja. Stop med at bank! Vi har sådan fucking irriterende overbrugere. Ja, de fucking irriterende, de larmer hver aften. Hvad hader I mest ved hinanden? Jeg hader ikke noget ved Line. Jeg kan godt synes, hun er lidt irriterende, hun er mens, fordi så er hun rigtig sur. Ja, Anna, hun, man kan godt mærke, at Anna, hun skal tage sin mens. Det der, når hun kommer ind i den der PMS-periode der, så... Fuck irriterende! Ja, sig det var mere bange. Jeg har kræftet med et sang, der var en siden deroppe. Hvad er det bedste ved at bo sammen? Det bedste ved at bo sammen, det er jo nok også bare sådan, at vi sådan er sådan nærmest bedste veninder-agtigt på en eller anden måde. Båndet, man knytter. Ja, og måske ikke alle roomies, der har. Altså, det er jo ikke alle, ja, der har sådan et super godt bånd. Det er rigtigt nok. Snakker I om alt? Ja, yeah. Yeah, det gør vi. Jeg tror, sådan også, hvis jeg havde hjemme i en weekend, så er det bare sådan, ej Line, du skal høre alt det, der er sket. Og sådan, yeah, sådan, jeg har så meget, jeg skal fortælle dig, siger hun til mig altid. Skriver jeg også bare, ja. Vi skal snakke, når jeg kommer fra skolen. Yeah. Og til begge, bliver man aldrig trætte af hinanden? Jeg tror, vi har været trætte af hinanden på gange og sådan noget. Ja, yeah, det er man nemt på en efterskole. Det er også fordi, vi er sammen, 24-7, vi bor jo sammen altså. Om morgenen, når Line snakker til mig, og jeg ligger og sover, så kan jeg gå på ting. Jeg er træt, lad mig sove videre. Men det er bare fordi lige de gør, hvad jeg skal komme op, jo. Sådan, så jeg ikke får pjek og sådan noget. Du sover godt, Anna. Du skal op og i bad, børste dine tænder og sådan alt muligt. Jeg siger hun bare sådan til mig, at nu kæft, tænker jeg bare. Ligger også bare. Så godt. Hvem står op først? Er det så irriterende for den, der ikke står op først? Altså, det er Line. Line står op sådan klokken 6:30 eller klokken 6:45. Og det kan jeg bare ikke. Jeg kan ikke. I morges, der var det sygt irriterende, fordi så hun står op. Så smækkede hun min dør i skabet, og hun kastede rundt med alting, og siger hun, hov, siger hun til mig. Får man bare en tilfældig roomie. Altså, når man starter, så gør man. Så gør man. Så får man bare sådan en, at man skriver sådan et papir, og sådan, om jeg er meget udadvendt, eller jeg er meget genert, og jeg er sådan alt muligt. Så skal man skrive lidt om sig selv. Interesse og sådan noget, og så skal man sådan, det har man sat sammen med en, som sådan minder mest om en selv. Er der aldersforskel mellem jer, hvis jeg er for meget? Line, hun er snart 17, og jeg er 16, jeg er næsten lige fyldt 16. For 16 år og næsten 5 måneder. Så er jeg et halvt år ældre end dig. Ja. Hvem ruder mest? Simi. Altså, jeg rodede rigtig, rigtig meget. I starten var det nok mest mig, der rodede. Ja, men jeg er virkelig begyndt at rode. Jeg har ikke noget overskud. Fuck, jeg skal skide. Er I bedste veninder? Ja. Yeah. Det kan man jo godt sige. Yeah, her på efterskolen. Ja, vi i hvert fald. Ja. Ved ikke. Altså, vi bor sammen begge to på Fyn, så det er ret nemt for os at se os efter. Ja. Bor sådan, hvad, en halv time, 45 minutter fra hinanden, tror jeg. Cirka. Hvis I var en stol, hvem skulle så sidde på her? Justin Bieber, ja. Han hænger lige der. Han hænger faktisk på vores væg. Hvad skal man glæde sig mest til, når man kommer på efterskole? Oplevelserne. Ja, og altså det fællesskab, der er, man er sådan en lille familie. Altså første uge, jeg synes stadig første uge, eller i hvert fald den første måned, var stadig den bedste måned. Den værste tid på efterskolen, det er vinterperioden, den ja, derfra sådan januar til februar, marts-agtig. Midten af marts begynder det at blive godt igen-agtigt, fordi der kommer solen og sådan noget. Og i december kan det også gøre sådan lidt, men det er sådan julet og sådan, så det er lidt hyggeligt. Januar og februar havde de værste måneder på efterskolen, virkelig. Alle er vinterdeprimerede og sure, og folk vil ikke engang udenfor at lave noget, fordi det er så koldt, så folk de ligger bare og sover i deres senge, fordi det er mørkt udenfor. Ja. Hvordan er det at have en kæreste på efterskolen? Altså jeg vil sige, at det er selvfølgelig virkelig dejligt, det er fedt, at man ser personen hver dag og sådan noget. Men man skal også sådan passe på sådan med ikke at blive for meget sammen, fordi så kan man virkelig godt få spat af hinanden, og så blive uvenner sådan virkelig nemt. Noget helt andet at være kæreste på efterskolen også. Jeg synes bare, det er fedt at have en kæreste på efterskolen, og Line har også haft en kæreste på efterskolen før. Ja. Altså sådan på et tidspunkt, der havde hun en kæreste. Ja. Men det har hun ikke mere. Man får lidt for meget af hinanden, og ja, så kan det bare ødelægge ret meget, så man skal virkelig passe på. Ja. Hvad synes I er mest udfordrende ved at bo med hinanden? Det er jo det der, man kan få for meget af hinanden, ligesom ja, så man kan få for meget af, hvis man har en kæreste. Ja. Der er også nogle gange sådan nogle småting, for eksempel, hvis Line skal bedre, og jeg skal bedre, og sådan, vi har kun et spejl også sådan, til at lægge mig op med sådan noget. Jeg skal lige bruge spejlet. Nå for fanden, det skal jeg også sagt, ikke? Og vi ja, har kun et spejl, og vi ser vores tøj foran, så står den ene person lige foran, og ja, det er sådan nogle småting, kan godt være sådan lidt udfordrende. Det er jo sådan, du ved, virkelig sådan flueknipperi, ikke? Men nogle gange kan det godt være udfordrende, hvis den ene er træt, og den anden ikke er træt. Ja. Så har man det bare sygt nedover. Ja. Hvordan havde jeg det, da I fandt ud af, at I skulle være roomies? Vi kom sådan gående ned ad gangen, fordi vi havde sådan, det var sådan i december måned, der skulle alle skifte roomie, alle skulle ja, have en ny roomie, ikke? Og værelse og sådan noget, så vi havde gjort helt rent, og så lige pludselig blev vi sat op i noget, der hedder Tinget, og der sad vi sådan i en time eller sådan noget, hvor vi gik rundt og skiftede skiltene med vores navne og billeder på. Og mig og Line, vi gik hele vejen ned ad 300 gange, der var intet billede eller intet noget med os, vi tænkte bare, nej, vi skal ikke bare bo 100 gange, så kom, åh nej, vi gad bare ikke bo dernede, vel? Kom vi bare herned, og så kiggede vi hele vejen ned og tænkte bare, hvor vi kommer så på langt ned, fordi jeg gik bare længere ned, så står vi sådan 104, og så vi bare sådan, yes, det var det sidste beboede værelse. Så gik vi ind, så gik vi ind, så tænkte vi, nå,
Det er sgu meget fint. Hvilken klasse går I? Vi går i samme klasse, og det er 10C. Tror I, vi kommer til at holde kontakt? Ja. Altså, som jeg også sagt, så bor vi begge to ret tæt på hinanden, og vi kan nemt tage toget eller bussen til hinanden og sådan noget også. Ja. Hvis I kunne vælge igen, ville I så tage på efterskole eller blive i folkeskole? Jeg vil tage på efterskole. Også mig. Altså, helt klart. Folkeskole er lort. Vil I helst tage jeres gamle roomie eller hinanden? Jeg vil helst tage... Ja, vi vil helst tage... Jeg vil helst tage dig. Ja. Så jeg tror helst, at vi vil have hinanden, fordi det er sådan... Der har man også selv fået lov til sådan at vælge der. Ja, der kunne vi ønske jo, så der har man knyttet nogle børn til nogle forskellige mennesker. Er det ikke svært at lade være med at diskutere, når man er sammen 24-7? Jo. Altså jo, vi snærer hinanden, men vi har aldrig sådan rigtig været op i en diskussion, hvor vi også er sådan sure. Skændes. Aldrig. Men vi snærer hinanden nogle gange sådan, nej fuck, du er irriterende. Ja, eller sådan. Så vi vendte øjne af hinanden før. Ja. Snakker din roomie i søvne? Det er altså en, der hedder Maddie, der har stillet det spørgsmål, Line. Fordi at det er Maddie, der går her på skolen. Han har stillet mig spørgsmål om, Line snakker i søvne. Line, hun lå en gang sov, hvor jeg ikke var faldet i søvn nu. Og lige så siger Line bare sådan, Maddie! Hun blev bare ved, og hun sagde Maddie sådan 6 gange, eller sådan. Jeg var sådan, snakker hun? Så kiggede jeg ned på hende, sådan, om hun måske lå og snakkede til et form af, eller sådan, jeg kunne forstå. Hun var med lukkede øjne, sådan helt sådan babyagtig, sådan. Og jeg var sådan, hvad sker der her? Hun blev ved med at snakke om et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad du mere sagde. Du sagde noget med... Ej, lad være! Og sådan noget eller andet. Der var alt muligt, jeg tænkte sådan, what the fuck? Det var bare vildt mærkeligt, så lige nu snakker jeg bare nogle gange i søvn. Hvor lang tid har I boet sammen, tror vi har boet? Siden jul. Ja, og vi hygger os stadig. Stadig. Tjener man meget på, at jeg går ved til skole? Yeah. Ja, man gør. Man spiser sygt meget slik, og man spiser sygt meget mad hele tiden. Sådan, yeah. Morgenmad, formiddagste, frokost, eftermiddagste, aften. Aftensmad, altså aftente. Det er sådan 6 måltider om dagen, hvor du sådan, til de der te kan få knækbrød og boller og sådan noget, ikke? Og så spiser du bare rigtig meget slik også. Altså jeg har i hvert fald taget sådan 5 kilo af at gå på til skole. Jeg tror, jeg har taget mere på. Jeg har taget rigtig meget på. Hvem bruger flest penge? Det er også dig. Er det? Du bruger ret mange penge. Er det? Du får tænkt Berlin. Jeg skal lide. Hvem er i bedst form? Anna. Jeg løber ret tit. Ja, Anna hun løber. Line, det kan jeg ikke. Line, hun kan ikke få sig selv til at løbe. Jeres bedste grineflip. Der er mange. Ja, der er godt nok mange. Jeg kan ikke huske en specifik, men der er en, der var i gang, hvor du fortalte mig, hvor jeg trillede rundt på gulvet af grin. Der har været virkelig mange. Vi griner tit af hinanden, fordi vi også er lidt dumme. Ja. Min mor har skrevet et spørgsmål, som er, hvad gør I for jeres værelse er hyggeligt og rart? Hænger lyskæder op. Hænger masser af billeder op. Der hænger billeder der. Bagved også hænger nogle billeder. Vi har mange lyskæder. Vi har sindssygt mange lyskæder. Vi har sindssygt mange billeder hængende også. Vi har også plakater hængende og alt muligt. Ja. Det er ret fedt. Har I nogensinde haft tanken om, at I gad at bo, sammen med jer? Nej, det har jeg ikke. Det kan godt være, at jeg nogle gange har været sådan lidt, hvor hun er irriterende eller sådan, eller nej, ikke sådan, hvor hun er irriterende, men sådan, hvor hun sådan, hvad, man kan blive lidt træt af hende. Men det er ikke sådan, fordi jeg har lyst til at flytte væk fra Line. Nej, jeg har heller ikke lyst til at flytte væk fra Line. Gæt hinandens livret. Pep med dress, jeg ved det ikke. Din livret, det må være sushi. Ja. Nej, gud, jeg er sushi. Og mexikanske pandekager. Hvad er det bedste på jeres værelse? Jeg tror, det bedste på vores værelse, det er sådan hinanden. Ej. Det bedste på vores værelse, det må være alle vores billeder, alle de ting, vi har hængende op og sådan. Fordi hvis man ikke havde ting hængende op, nogle af drengene, de har jo ikke noget hængende op overhovedet. Bare tænker, nej, sådan, det er ret kedeligt. Det er sådan så rigtig drengehøms. Ja, mega nederen værelse, så roder det bare sindssygt, så lugter det bare over det hele. Lyskæderne og sådan en seng er også bare dejlig. Hvem kan lave det bedste rayface? Jeg er ikke særlig god til sådan. Hvad skal I efterrens? Vi skal begge to på gymnasiet. På gym. Gymlife. Det var alle spørgsmål, I har stillet os. Og her er lille Line Girl. Nudi. Jeg håber rigtig, rigtig meget, I kunne lide den her video. Jeg håber, I kunne lide at have Line med. Skriv lige nogle forslag til, hvad nogle andre videoer, I kunne tænke at se med Line der. Og ses vi bare i min næste video. Hej.